Hvad sker der nu med den grammatik? Det er noget for en lille prik. Ikke noget for mit rytme stik. Jeg var gået, ja jeg gik. Jeg er ikke noget for syntagmer, substantiv eller adjektiver. Hvad skal det bruges til med? Dropper lortet som bum bær. Hvis du får det, går jeg helt amok. Lukker munden på dig, pop. Med PSV hånd klok. Oversæt den her, fuck. Du bliver ved, du vil have mere. Der er vist noget, som du ikke ser. Vi er mange, vi bliver flere. Muskeldej var du bær. Du minder mig om jokes og dæk. Du glemmer vist min rytmestik. Brækker mig er sick. Ikke mere din grammatik. Hvis du fronter, går jeg helt amok. Lukker munden på dig, pop. Med PSV hånd klok. Oversæt den her, fuck. Kognitiv semantik igen, når han er stiv. Grammatik afskys af kognitiv. Hørte du efter dit sæk lagt ned af semantik. Du blev pakket væk. Ekspederet af semantik. Jeg slår dig ned med min kok. 9 timer rock. Læs alle på min blok. Din lille fuck. Hvis du får det, går jeg helt amok. Lukker bunden på den pop. Med PSV i hånd klok. Oversæt det her, fuck. Subjekt i ekstra position. Jeg sørger for, at du får motion. Jeg glatter rundt din kujon. Med stegepande som på stadion. Smitter dig med pest. Det er mig og all the rest. Giv dig for grammatik-test. Det er værre end incest. Hvis du får det, går jeg helt amok. Lukker munden på dig, pop. Med PSV i hånd klok. Oversæt det her, fuck. Grammatik er kognitiv semantik igen, når han er stiv. Grammatik afskys af kognitiv. Hvis du får det, går jeg helt amok. Lukker munden på dig, pop.